Drømmer dit hold om at spille fodbold i udlandet og skabe minder for livet sammen? Vi ved, at det kan være en udfordring at arrangere den perfekte fodboldtur. Lad os tage hånd om det hele for jer. Danish Sports Travel er 100% danskejet og medlem af Rejsegarantifonden, hvilket er jeres tryghed på turen. Vi hjælper jer med at finde det fodboldstævne, der passer bedst til jeres ønsker. Vi sender uforpligtende præsentationer med detaljerede informationer, billeder og priser, som I kan dele med spillere og forældre. Ønsker I at tjene penge til turen? Vi kan hjælpe med forskellige initiativer, der kan hjælpe jer med at nå jeres mål. Når I er klar til at tilmelde jer, er bookingprocessen enkel. I skal blot udfylde og returnere det tilsendte tilmeldingsskema. Vi tilmelder jer turneringen og sender en faktura samt en ordrebekræftelse, der matcher jeres ønsker. Vi håndterer hele planlægningen for jer, fra transport og indkvartering til bespisning, spændende aktiviteter og selve fodboldstævnet. I modtager alle informationer inden afrejse. Under jeres tur sørger vi for, at alt forløber glat, så I kan nyde en uforglemmelig tur, fyldt med fodbold, fællesskab og sjove aktiviteter. Lad os hjælpe jer med at skabe minder for livet sammen. Kontakt os i dag og giv jeres hold en uforglemmelig fodboldoplevelse med tryghed og kvalitet. Danish Sports Travel. Sportsoplevelser for livet.